en af grundene til, at mange mennesker tænker, ej, den der loven om tiltrækning, law of attraction, den virker ikke. Den virker ikke for mig. Jeg har prøvet at kalde det ind, som jeg ønsker mig, men i virkeligheden, så skete der ikke noget. Så for mig virker det ikke. Og en af grundene til det kan være, at du ikke er specifik nok. Vi er som mennesker i den vestlige verden rigtig dygtige til at vide, hvad vi ikke vil have. For at give dig et eksempel. Jeg havde lavet en liste over den mand, jeg ønskede mig. Og på listen, der stod der, han er ikke afhængig af noget som helst. Han er ikke voldelig. Han er ikke sådan en, der aldrig har været i terapi. Han er ikke en, som bare vil sidde derhjemme og glo fjernsyn. Og det er jo en liste, der fortæller rigtig meget om, hvad jeg ikke vil. Men den siger ikke så meget om, hvad jeg vil. Og prøv en gang at forestille dig, at du går ind i Brugsen, og de har fået en ny service. De har fået en varefinder. Og varefinderen kommer hen til dig og siger, godmorgen, det er rigtig dejligt at se dig her i Brugsen. Hvad kunne du godt tænke dig at købe i dag? Og så siger du til ham, jeg vil ikke have mælk. Okay, siger han, så du vil ikke have mælk. Hvad vil du så have? Ja, jeg vil heller ikke have glutenfri pasta. Det har jeg slet ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til glutenfri pasta. Nej, okay, siger varefinderen. Hvad vil du gerne have? Det er svært for mig at finde det, du gerne vil have, og give dig dine varer, når du kun siger, hvad du ikke vil have. Ja, jeg ved ikke, jeg tror heller ikke rigtigt, jeg vil have svinekød i dag. Jeg har ikke lyst til svinekød. Nej, jeg har faktisk heller ikke lyst til lam. Og nu begynder varefinderen at se lidt frustreret ud, ikke? Fordi du bliver ved med at sige, hvad du ikke vil have. Og han kan ikke rigtig gøre sit arbejde, hvis du bliver ved med at sige, hvad du ikke vil have. Han kan kun gøre sit arbejde, hvis du rent faktisk fortæller ham, hvad det er, du ønsker dig. Og være så specifik som muligt. Så det går heller ikke, at du siger til ham, jeg kunne godt tænke mig at spise noget ko i dag. Så vil han sige, ja, hvad for noget ko kunne du godt tænke dig at spise? Vi har både ko og kalv, og vi har også kylotte, og vi har kyvette, og vi har t-bone steak, og vi har mørbrad, og vi har plankesteaks. Så hvad kunne du godt tænke dig? Åh, det ved jeg sørme ikke rigtigt. Måske kunne jeg godt tænke mig en t-bone steak. Eller måske kunne jeg bedre tænke mig en skive af en kylotte. Men jeg gider ikke at købe en hel kylotte, fordi så skal den i skive, og så skal jeg fryse ned. Det er besværligt. Og den stakkels varefinder, han bliver helt perpleks, og han bliver frustreret over det, og så går han bare sin vej. Ikke? Og loven om tiltrækning virker lige sådan. Du er nødt til at være ekstremt specifik for at finde, for at få og tiltrække det, du gerne vil have. Så for eksempel for mit vedkommende med min liste over til egenskaber hos en mand, så var jeg nødt til at lave den om. Og jeg ændrede den i starten af året til... Hvis han har haft en afhængighed, har han arbejdet med den, så han er fri af styring, hvis han har haft en afhængighed, er han på den anden side og har arbejdet med den. Det var et punkt. Han har arbejdet med sine skyggesider i terapi eller lignende personlig udvikling. Var et andet punkt, jeg skrev på min liste. Så du kan høre, at jeg har taget ikke ud, og jeg taler meget mere om, hvad jeg ønsker mig, end hvad jeg ikke ønsker mig. Ikke? Han er ikke en idiot. Det er ikke en god ting at ønske sig. Og lige sådan, hvis du gerne vil have et nyt job, så nytter det ikke noget at sige, jeg vil gerne have et nyt job. Jeg ønsker mig et nyt job. Hvad for et job vil du have? Hvad er det for en funktion, du vil udfylde? Hvordan skal jobbet være udformet? Hvilken følelse vil du have, når du får jobbet? Så når vi bruger loven om tiltrækning, så skal vi være meget specifikke, og vi skal være meget tydelige og meget klare i, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have. Og det her med tydelighed, det er noget, som universet virkelig belønner. Når jeg er tydelig, så bliver det meget klart for universet, hvad det er, jeg gerne vil have. Og så bliver det nemmere for energierne at tillade, at det, jeg ønsker mig, bliver kaldt ind i mit liv. For i virkeligheden er der ikke noget, jeg tiltrækker. Det er forkert at kalde den loven om tiltrækning. I virkeligheden så skulle den hedde
loven om tilladelse. Fordi alt, hvad jeg ønsker mig i verden, det er der allerede. Det ved du jo, hvis du tænker dig om. Der er masser af vidunderlige mennesker i verden. Jeg skal bare bruge en af dem som kæreste. Der er masser af milliarder med penge i verden. Jeg skal bare bruge nok til, at jeg kan leve komfortabelt og have det godt. Der er masser af biler i verden. Jeg skal bare bruge en, der kan køre mig frem og tilbage, som har et rat og fire hjul. Så jeg er nødt til at være meget specifik i forhold til, hvad det er, jeg kalder ind. Og meget klar og meget tydelig i forhold til, hvem jeg er, hvad det er, jeg vil have, og hvad det er, der er godt for mig. Når jeg gør det, så bliver det nemmere at kalde det her ind. Det er en, som jeg ønsker mig. Og i gruppen, jeg har lavet på Facebook, der arbejder vi med det. Hvis du er interesseret i at få hjælp til det, og gøre det sammen med os, fordi der er ikke nogen, der er hvad hedder sådan noget, superhelte i forhold til loven om tiltrækning. Nogen har haft mere held med den end andre, og nogle mennesker har mere erfaring med den end andre. Og som rollemodel, jeg vil hellere være rollemodellen, jeg vil være terapeut, og jeg vil hellere være inspirator, end jeg vil være tovholder. Så som inspirator vil jeg hjælpe dig med at ændre dit mindset, din måde at tænke på, og din måde at være i verden, så du kan kalde det ind, som du ønsker dig. Så du kan tillade, at det, som du ønsker dig, kommer ind i din virkelighed. Hvis det lyder som noget, du gerne vil, så kom med i vores gruppe her på Facebook. Jeg lægger et link nedenunder til gruppen, så, eller til der, hvor du melder dig til, så du kan komme med ind. Og jeg har allerede lagt den første øvelse op i gruppen, sådan så du kan have glæde af den og begynde at ændre dine tankemønstre til at kalde det ind, som du ønsker dig. Så vi ses. Hej hej.